Har startet? Halløj. Halløj, Charles. Ja, den hardcore gamer og Luke 192. Jeg gamer lidt Call of Duty World of War. Nazi Zombies. Boom. Barack. Ja, vi vil vise jer en glitch, hvis den dur denne gang. Ellers så vil vi bare spille. Gamer indtil vi dør. Yes, sir. Og det gjorde vi meget til det sidste omgang. So you will enjoy it. Sådan. Jeg kan ikke se mod den. Jeg kan ikke se mod den. Jeg vil se mod den. Nå, hvorfor starter vi aldrig her? Nå, okay. Kan jeg prøve at vi startede jo her. Forkert der. Vent. Vi skal købe os derind, eller? Nå jo, vi skal jo starte derinde, så. Ja, men gør man det? Det synes jeg, man ikke kan. Så bliver jeg kan ikke lide flere, der står op med mig. Og vi skal lige have... We have right... Vi skal lige rykke den her lidt. Bare have den sådan der, det er fint. Det ser godt ud. Sådan, det er fint. Så kører vi jeg igen. kigger på kameraet, mens jeg kigger. Så let's us game again. Hvor er sådan, jeg kan ikke se det, fordi jeg kigger på kameraet. Freak out. Hvad så? Det skal også meningen. Øj! Jeg kæft, jeg fik et chok. Der var faktisk bare zombier. Det var smart, det var. Hey! Du er helt ret. Ja. Handen med den dybe stemme. Det var med dig og din fucking dyb stemme. Dyb stemme. Men der er så mange, der synes, den er dyb. Også dig. BBC. Fake Kitchen. Now online. Der står offline. Offline. Nej, så kan man så købe den. Den holder til de næste 3 runder. Not anymore. Bare fordi kvaliteten skal nok blive bedre til sidste par måneder her. Næste par måneder. Næste par måneder. Lige så der, jeg synes på en station at være her. There you go, zombie. What? I hate that kind of spot. Skal jeg lade her? Nej, jeg skal sgu ikke sådan noget her. Det går. Ja, det går som små smør på en løbstøjsmør. Det smager jo af. Det smager ikke. Ja, vi har det rigtig hyggeligt. Ja. Som et smurt løbstøjsmør. Hvor er det ærligt. Det er faktisk det, vi spiser til dagligt, så ved I det. Det er vores favoritmad. Jeg skal jo det lidt om YouTube også. Ja. Fuck, den går sådan og marcherer her. Try some bitch! Jeg vil ikke skyde. Seriøst? Så er endelig kastet granat. Så lige lidt lakker. Ja, bare roligt, nu har vi lige meget granater. Der er granater. Surprise! Surprise, motherfucker. Oh yeah, I have. Der er en video, der hedder How to Kill Splinter, og så er det, at han der laver videoen. Han finder, oh shit, you motherfucker. Altså, så var det Ben Splinter, ja. Det er kraften, men... Hør nu efter, for helvede. Nå, jeg har også hørt. Ja. Det var det ikke. Fuck you, mate. Hvor jeg går. Oh yeah. Og nu må godt lige hurtigt skynde dig. 2 days. Hallo. Jeg ved godt, jeg er en YouTuber, men jeg snakker stadig sådan noget. Jo, så du skal bare komme op af. Skal I? Ja, nå, okay, derfor. Det er for. Det er for. Jeg synes, det er så lyden, at man ikke kan få over den der. Det kan du bare videre for satan. Jeg forstår ikke, hvorfor man skal betale 1.000 for en stol til at flyve op af. Så lander
op i væggen. Det er lidt underligt, ja. Ja, det er ligesom i den der nakke, den der sofa, den hvor og så står den der. Ja. Det er så underligt. Okay, nu må I godt tage for galt igen. Alle sammen. Det er sjovt med den i den. Og hvis I synes, at han snakker lidt mærkeligt, ham der står ved siden af mig, så er det fordi, han er halvt psykopat. Nej, jeg har bare en meget lys stemme. Nej, det kan jeg. Det er sådan, du snakker. Hvem fuck var det, der kom bag for mig? Jeg tror, du havde min røde røv. Oh god, sake! Hvor er det helt hængt ud, hva'? Ja, det er så dejligt. De står fandme op her, der på mig. God sake. Nej, jeg skal nok stå og holde... Der kommer så op i. Hvor er det nogen? Ja. Recover me! Hjælp mig, ikke? Children, recover me! Sådan, så har jeg også nogen. Jeg ved sgu ikke, sådan noget. Alright, get up here and pay. Pay? I don't get paid on it. I have paid only fucking one thing we have get out. Ikke den her. Og det var alligevel også mig. Kald du det? Oh yeah, do it. Do it! Oh yeah! Oh, I really like this room. I feel like I'm home now. I feel like I'm home now. Pisse, så stiller vi os der, så kan vi... Nu så står jeg i det der rum med blod over det hele. I feel like I'm home. Nej, lad være med burn the power. But I really want to lose my arm. I do it right. Now you lost your arm. I don't like this. Fuck, har du ikke sådan? Nej, det har jeg ikke. Det ser for helt sådan rød. Nej, det var også fordi, det kommer bagfra mig. Nej, det har vi sagt noget. Det må godt tage og fortælle nu. Okay, we got a problem. And it's a really big problem. Okay, det var alt for i dag. I dag. Det var alt for Kom også ind til lige om 5 minutter. Vi ses! Jeg tabte den slet ikke. Hold da. Ja, jeg kan